Kan du se det nu? Ja, nu den kører helt perfekt. Okay. Kører den? Den kører. Okay, vi skal vise, at vi har de her to naturlige tal, a og n. Og hvis vi så dividerer a ente minus 1 med a minus e, så får vi så et helt tal, som vi så har betegnet n her, m her. Og det vi så skal bevise, det er så, at der fremkommer det her m, at det passer. Ja. Så ved brug af Mabel, så opsætter vi en hypotese. Esther skole. Der satte vi så to tal ind på en n's plads. Først satte vi 3 ind, og så fik vi det her resultat. Og så satte vi 4 ind, og så fik vi det her. Og ud fra det kunne vi så opstille den hypotese, at a i ente minus 1, divideret med a minus 1, vil være lige med a i n minus 1 plus a i n minus 2, og så lige ind til a i 0. Hvilket jo egentlig er 1. Ja. Og så for at bevise, det er rigtigt, så gangede vi... Så gangede vi a minus 1 over på den anden side. Tak til Siri. Og her hvis vi skal kigge på, hvis det er på den venstre side, er det samme som, som det, som er på den højre side. På venstre side er det, som er der bare a i ente minus 1. Men på højre side, nu bliver det interessant. Der skal vi gange parenteserne sammen. Og når vi gør det, a gange a i ente, a i ente minus 1, så får vi a i ente, og så plus a i ente minus 1, og så hele vejen ned til a. Plus. Ja. Og så har vi ganget minus 1 sammen med denne parentes også, så fik vi også bare. Man kan ikke se på dig efter. Nå ja. Ja. Og så når vi regner ud, hvad de her to parenteser minus hinanden bliver, så bliver det... Okay, de her to går ud med hinanden. Og det gør den her også, hvis vi regner med, at n er 3 i den her situation. Og så tilbage har vi bare a i ente minus 1. Og så dermed har vi bevist, at på både den venstre side og den højre side var a i ente minus, er svaret a i ente minus 1. Og altså er det her lige med det. Og altså var m. Og altså fandt vi ud af, at m var det, som vores hypotese sagde. Netop det her. Er vi glade?